Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Og i dag der sidder jeg og spiller lidt Pixelmon. Ja, forresten, velkommen til den her kanal. Mit navn er Burgerkartoflen. Jeg kunne ikke finde på noget bedre. Og ja, vi skal simpelthen starte ud med at vælge en Pokémon. Og jeg tænker, at vi tager Tepik. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør vi. Lexback. Ej, en perfekt start. Ham der vil jeg ikke slås med. Jeg ved ikke. Og det er ikke sjovt. Ja, men vi går herind. Nu står vi her. Kan waypoints add Pokémon. Pokémon hus. Yep. Jeg tænker bare, at vi hopper videre. Vi skal ud og finde nogle Magikarps, fordi de kan ikke skade en. Ja. Der var lava. Det er en fræk start. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men jeg kan se noget vand derude. Jeg må lige se, at jeg har ikke slået op til fejl til. Ja, det har jeg ikke engang. Ja, godt. Dernede er der en Magikarp. Det er ikke en Magikarp, der vil jeg ikke slås med. I starten skal jeg kun kæmpe mod Magikarp, så det gør vi lige til at starte med. Oj, den skader. Ej, den døde jeg. Så må vi tage tilbage til huset. Ja. Og hvis I vil have serien, hvis I vil have serien fortsætter, så må I meget gerne smide et like og subscribe. Og hvis I ikke kunne lide videoen, så skal I huske at smide dislike. Ja. Dude, ikke giv mig et chok. Okay. Nu healer vi lige vores Pokémoner. Jeg skal lige se, om jeg har det der cheat mode til, eller hvad det hedder. Jeg er nok, hvor man kan se det. Cheat mode, nej. Er det så ikke sådan, man gør? Det er det godt nok. Og ja. Det her bliver en lille serie, jeg vil fortsætte, hvis I vil have den selvfølgelig. På sådan de sæsoner, der kommer. Kun hvis I vil have dem selvfølgelig. Som jeg sådan siger. Hvis I vil have sæsoner, der kommer, så kommer der flere sæsoner med det jo. Og der har jeg måske fået bedre grej. For eksempel min mikrofon får snart en Samsung G-Track. Eller en mikrofon. Jeg skal bare have en ny mikrofon. Ja. Er den på peaceful? Ej. Nå, jeg troede, det var en Magikarp, så jeg hvad? Er den lækker at slås med? Lad os finde en Magikarp at slås med. Det er nemmere at slå. Så det var død til lige før. Og vi kan bruge alle materialer. Undskyld, hvis jeg ikke lige talte, jeg ved ikke hvorfor. Bogstaveligt talt. Ej, det der var nok en plads til jokes, det jeg nogensinde har sagt. Han skal have level 11.
11? Ja, den er helt sikkert level 11. Og så level 8. Vi skulle meget gerne stige level 7, mener jeg. Aner det virkelig ikke. Og den bruger simpelthen splash, som ikke skader noget med. Men jeg tror ikke i det her afsnit, der kommer vi bare til at måske bygge et hus. Eller sådan noget. Jeg ved ikke, om det kommer til andet. Og wow, hvis det er kun et level. Kartofler. Nej, ikke level 19. Jeg døde til level 17 før. Det ville gå ikke så godt. Det ville ikke gå så godt. Og må jeg lige spørge om noget? Så i kampen mellem... Hvad det? Det er den 13. mener jeg. Nej, det er den 21. Wow, tiden går stærkt. 21. november. Denne video kommer først til den 22. tror jeg. Jeg skal også lige redigere den. Hvis jeg får helt op, eller skid ikke, så kommer den bare op i dag. Men jeg tror det tabte 4-0 eller sådan noget Real Madrid. Det synes jeg er lidt vildt. Ej, hvad level var den der i? Ej, den gider jeg godt slå med. Det er 100%. Men det kan blive 14, nej tak. 14, wow, leg spike. Dead leg. Okay, jeg vil gerne kæmpe mod Manticaps, men de skal ikke være sådan meget højt level. Og de fish, nej tak. Oh my god, leg spike. Det må jeg virkelig undskylde for. Jeg er også kommet til at sådan noget. Jeg tager lige noget fisk. Og det er snart jul. Yay! 11 antikap, den kan vi godt tage. Og det burde vi også tit på levels af. 1 eller 2, det ved jeg ikke. Vi skal bare lige have fået den her høje level. Level 812. Det kan godt gå galt, men lad os nu prøve. Det ser godt ud. Jeg er stadig fuld liv. Har du død med til kamp i baggrunden? Så er vores Pokémon level 10. Det er jo så okay. Og det her er et single player game. Ja. Har der ikke lige været Manticap her? Og det er nok bare mig, der er virkelig blind. Eller vil jeg bare lige 5 Manticap. Det vil jeg ikke have noget problemer med nok. Bogstaveligt talt. Level 16 Manticap. Måske. Det ser ikke så godt ud. Se, du dræber den. Der fik jeg en besked. Ja. Så topic level 11. Og nu skal vi have noget liv til den. Nej, jeg gider. Nej, tak. Okay, jeg gør det lige sådan der hurtigt. Jeg skal lige svare ind. Slap det væk fra den? Ja, det tror jeg. Iskoldt. Pokémon-huset er derovre, så jeg skal lige... Fedt nok lige finde level 5 Manticap på vejen. Jeg skal lige se, ups.
af Ember-skader. Jeg kan lige væk med det der. Happiness. Moves. Okay, jeg skal bare bruge tæppe. Det er det bedste. Og han skal ikke have tæppe, han skal hedde Flirtle. I kan altid bare sige, hvad min Pokémon skal hedde, så kan I bare skrive det. Den her, den hedder Flirtle lige nu. Og sådan, I kan altid skrive, hvad det skal hedde. Det er jer, der bestemmer. Det er min YouTube-kanal, I bestemmer, hvad I vil se. Jeg gør det bare. En giveaway, så laver jeg en giveaway på et eller andet tidspunkt. Jeg laver noget dag. Lækkert. Det går fedt nok lige at stige lidt level. Jeg mener ikke sådan nogen her, der skade mig. Nej, den gider jeg ikke slås. Ej, det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Men vi er level 11, så vi er stedet 6 level, så det er okay i første episode. Eller episoden er ikke slut nu. 2 sekunder.